Oplev gademusikanter på gågaden i Aarhus. Og vi er live på Bosker. Og vi lever af at spille musik på gaden. Og hvordan fik I ideen til det? Jamen, det var egentlig lidt mig, der fik ideen, lige før jeg mødte Patrick, om at jeg gerne vil rejse rundt omkring i verden og spille musik på gaden, og så bare ligesom en lille kort tur på en interrail ned til Sydeuropa, og så fandt jeg ud af, at det kunne man faktisk godt leve af, og så mødte jeg Patrick kort tid efter, og så foreslog jeg, at vi skulle tage afsted til USA sammen, og sådan startede det. Og så er vi egentlig bare blevet ved i 2,5 år, og vi har rejst i 11 lande i alt nu her, indtil videre. Og vi kan selvfølgelig ikke rejse nogen steder lige nu, men ellers så glæder vi os til at komme lidt afsted igen på et tidspunkt. Ja. Men kommer I fra Aarhus, eller hvad? Vi kommer ikke fra Aarhus, men vi bor i Aarhus, så jeg kommer fra Middelfart. Og, jeg kommer fra Kolding. Ja. Og vi bor ellers i Aarhus, og det er der, hvor vi har boet absolut mest af de sidste 2,5 år. Men det har været lidt on and off, fordi vi rejser så meget, så ja. Hvordan er det så at spille her i gågaden? Det er super fedt. Det kan variere rigtig meget, hvornår det ligesom er godt og sådan noget. Og lørdag er for eksempel bedst at spille på og sådan noget. Men vi synes altid, det er rart, og folk er i ret godt humør og sådan noget. Så ja, egentlig ret godt, synes jeg. Feel up an ocean with the tears.